Hej derude, og velkommen til en ny video. Det går nok lang tid siden, jeg har sagt det, og ja, men altså, jeg har glædet mig helt vildt til at skulle begynde op til noget video igen. Jeg sidder i et nyt studie i vores nye hus, som vi nu har boet i, ja, cirka et års tid. Men kamera, grej og gear, det er altså noget af det, som jeg altid synes er super fedt, og nu er der blevet tid til at investere i noget nyt udstyr, lidt meget nyt udstyr. Så og sidst jeg lavede de her unboxing-videoer, hvor jeg viste pakker op og lige gav mit førstehåndsindtryk, det er der altså kommet rigtig meget positiv respons på, og folk kan godt lide at se, hvordan ser det egentlig ud, og hvad er mine umiddelbare tanker, og hvad er mine idéer med at købe de her objektiver, eller hvad det nu kan være af forskellige grej. Og jeg kan godt afsløre, at kan du lige at se unboxing-videoer af objektiver, primært Prime-objektiver, så gælder om at følge med på kanalen, fordi at der kommer altså en del inden for det næste stykke tid. Ikke? Så jeg har landet, eller fået et nyt objektiv, er der landet nu her, og det er et af de objektiver, som når du spørger en masse fotografer, så er det et af dem, som folk siger, at det er det, du skal have. I hvert fald fokus, længden på det, så er det ikke sikkert, at det er lige det her type, men det er altså en af de ting, som masse fotografer siger, det er en af dem, du skal have i din fototaske. Lad os lige få pakket kassen op, og så se, hvad det egentlig er for et objektiv, som jeg snakker om. Og det er Sonys FE 35mm f1.8. Og der er mange, der siger, jamen det blændende er måske lidt for højt, det skulle være 1.4 i stedet for, men i hvert fald 35mm. Det er det, der er rigtig mange folk, der siger, at det er simpelthen must have. Det skal være i enhver fotofolks taske. 35mm, 50mm siger de også. 85mm, i hvert fald hvis du skyder portræt og andet, jamen altså, så er det de tre, de siger. Prime lenses, det er det, du skal have. Og hvis ikke lige du ved, hvad er prime lenses, altså et prime objektiv, jamen så er det altså et, hvor det kan ikke zoome. Zoom, det sidder i din ben. Der er ikke noget zoom i de her objektiver. Det er fast så kan man sige, fokuslængde på de her 35mm. Lad os lige prøve at pakke det her op, fordi det ligger selvfølgelig i kassen her, og der er brugsforvirringer og alt muligt andet med. Jeg har købt objektivet brugt, og prisen for et nyt, det har jeg lige valgt at skrive på skærmen nu, og så kan du se, hvad et nyt det koster. Og her er det så et super lækkert objektiv med Sony-kvalitet, hvor der lige er en enkelt knap på siden, og så er der til en anden knap til autofokus og manuel fokus. Men lad os lige prøve at sætte det her på med modlysblænden, så kan du se, så ser det altså sådan ud. Hvis vi lige sammenligner det med mit 50mm, som jeg havde forvejen prime fast, så ser det altså sådan ud. Nu er der ikke modlysblænden på det, det er jeg lige med på, men det er altså et super fedt objektiv. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det her. Det her, det er købt med henblik på mange af de videoer, jeg laver, blandt andet det, jeg sidder og laver lige nu. Lige nu så er det mit 24-105mm blende 4, som filmer den her video. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at bruge det her objektiv på netop mit Sony A7C for at skyde noget mere videoer. Specielt så, det mange siger, det er 35mm, det passer meget godt med det syn, som menneskets øjne selv har. Og jeg synes, den brændevidde eller det længde passer faktisk meget godt. Jeg er lidt i tvivl om det er den rigtige, eller om man skal lidt højere op. Jeg synes, nu har jeg 50mm, den synes jeg er lidt for, kan du sige, tæt på. 35mm er meget spændt på at teste af, hvordan den virker. Du vil helt sikkert i nogle af mine fremtidige videoer, så vil det altså være det her objektiv, som vil stå og filme med det, fordi jeg tror, det vil passe super godt, og så laver det bare en fantastisk, altså, det er, når jeg stikker tingene frem til kameraet, så kan du se, så slører det baggrunden, og det laver det her bare endnu federe, fordi det er helt ned til blende 1.8, hvor det der sidder på mit Sony A7C lige nu. Altså mit Sony 24-105, det er blende 4, fastblende 4. Så det kan være lidt sværere ved at sløre baggrunden, men det er altså det, der er målet med det, og også til at bruge på mit DJI gimbal, til når jeg laver videoer, fordi at det bliver altså ikke, det kan som sagt ikke zoome. Det er i benene, man skal gå frem eller tilbage. Hvis man betaler på, så går man frem og længere væk, så går man tilbage. Ikke? Og der er det altså super fedt. Så det her, det er et af de objektiver, jeg glæder mig helt vildt meget til. Jeg kunne godt overveje, om hvis brændevidden her, altså de 35mm, den sidder lige i skabet for mig, og så eventuelt opgradere det til et blandt 1.4, eller måske, jeg kan ikke huske, om de laver et 1.2 Sigma eller Sony selv. Men det må vi se, om det bliver nødvendigt, eller om det her det spiller som det skal. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og teste eventuelt på en fototur, og lige se, hvad det kan. Så I skal nok få lov at se på et tidspunkt nogle flere videoer med det her, hvor jeg tager det med ud på tur, og så ser, hvad det egentlig kan. Og ja,
bare prøver det af og viser, hvad for nogle billeder kan der, hvad synes jeg er fedt ved det, og hvad synes jeg måske er knap så fedt, eller er det ikke lige den fokuslængde, som jeg synes, der spiller. Men førstehåndsindtrykket er, at det er god kvalitet. Det føles ikke for plastikagtigt. Det føles som Sony nu leverer god kvalitets objektiver. Så ja, en video, hvor vi lige unboxer den her kort. Jeg ved, at det der mange af der godt kan lide derude, så derfor så laver jeg selvfølgelig de videoer. Er der noget andet grej og gear, du godt kunne tænke dig at se, eller et eller andet med noget kamerastyr, hør mig til råd som et eller andet, så må vi jo se, om jeg kan svare på det, eller også så finder jeg nogen, som kan. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi du gider at følge med her på min kanal. Det betyder vildt meget for mig. Husk gerne at like videoen, det sætter jeg mega meget pris på. Og ja, abonner også gerne på kanalen, det vil jeg blive sindssygt glad for. Det er gratis, og det er den nemmeste måde at hjælpe mig på med at komme længere ud i verden med de her videoer. Så tusind tak, fordi du følger med, og ja, så er der ikke andet tilbage at sige. Vi ses bare i den næste video.